Det blev en interessant film. Det var en interessant tid med en mand, der gennemførte enormt mange reformer på meget, meget kort tid, men kom til kort over for det, fordi han kom til at genere for mange. Det viser noget om, at man på den ene side jo skal reformere, og derfor var han jo meget fremsynet, Struense. Men hvis man ikke ligesom har baglandet med sig, så kan det godt gå galt. Det gjorde det for ham jo. Interessant er det. Er det en ny trend, der er sådan noget på her i København? Jeg vil sige, hvis det kunne blive en trend, så ville jeg gerne være forgænger for det. Jeg synes, det er fantastisk, at man kan maskere sig på den her måde her og få en fantastisk aften. Det fjerner alle rynker og al træthed. Men du har ikke barberet i dag? Nej, men jeg skulle have lidt genkendelighed, tænkte jeg så. Hvad synes du om at skulle ind til sådan en historisk film? Jeg synes, det er helt fantastisk, og det er jo virkelig en film, som alle bør se. Den fortæller en masse Danmarks historie, så jeg glæder mig rigtig meget. Men jeg ved tilfældigvis godt, hvad den handler om, for jeg har selv været med til at lave den. Du er jo historiker, hvordan har du det med at skulle ind og se en kongelig affære? Jeg synes, det lyder meget, meget spændende. Jeg synes, det er pragtfuldt, man laver en film om Danmarks historie, og så forstår jeg altså også, at det er en succes og en god film. Altså, det er et stykke af Danmarks historie, der har alt. Politisk kamp, kærlighed, drama, drab, den har det hele. Så jeg er meget spændt på den. Det er et dejligt tema at lave film om. Fordi så kan vi sidde og føle os som helte alle sammen, uden at anfægte det, ikke? Fordi vi har ikke kendt dem. Men det er jo også en Struense, som jo altså indførte ytringsfrihed i Danmark. Mange gode ting og blev halshugget for det. Ja, men det gjorde han jo desværre, kan man så sige, ikke? Men var han blevet født i 68, da vi var unge, så havde han nok fået en anden behandling, tror du ikke det? Har du smugkigget på den? Nej, det har jeg ikke. Jeg er helt blank og glæder mig. Kan vi i dag lære noget af det, der skete dengang? Jeg tror godt, vi kan. Absolut. Man kan altid lære historien, og det er også derfor, vi er her i aften, for at gense historien og lære lidt af den. Struense, han har indført jo ytringsfrihed og mange gode ting. Jeg får så lidt medlidenhed med ham, når man spiller rollen. Men jeg får altid medlidenhed med mine roller, ligegyldigt hvem det er. Men altså, ytringsfriheden, den bliver fjernet ret hurtigt, og det gjorde han jo også selv, for at stoppe nogle rygter. Men det gik ham galt alligevel.